og glædelig jul. Ho, ho, ho! Så blev det 24. december, og velkommen til Lindholm TV's julespecial. Men snydes for et afsnit, det skal du ikke, selvom det er 24. december. Og hvis du sidder og gemmer dig ude på toilettet for at se det, eller ikke gider lege med ungerne og sidder og ser på YouTube, det er helt okay. Det er derfor, vi er her i dag. Ja. Vi har lavet en lille udfordring til hinanden. Ja, for at slippe for ungerne. Ja, for at slippe for ungerne. Ja, præcis. Det er lige præcis derfor, vi er her i dag. Sneen er jo forsvundet igen, så julemanden skal jo være ordentlig kørende. Han skal komme ud med alle pakkerne i en helvedes fart, for han skal jo nå det på den 24. Præcis. Så vi har givet hinanden en lille battle. Og det er, at Thomas han har fundet en bil ved Lindholm Biler, og jeg har fundet en her ved Lindholm Collection. Det er hver vores tolkning af julemandens kane, yes. Og en lille mandelgave til hinanden. Ja. Og alle os til alle jer. Var der ikke engang en TV-program juleaften, hvor de sagde det? Lad os komme i gang. Det er godt nok en dejlig kane, du har der, Thomas. Er det ikke det? Jo. Er du tosset, der er plads til mange pakker i den? Det var nemlig lige det, jeg tænkte. Ja. 2021 BMW X5 45e. Så ikke mindst, så er den jo rummelig. Ja. Den er også miljøvenlig. Ja, på papiret i hvert fald. På papiret. Så julemanden, han er blevet miljøvenlig altså, på papiret. Samtidig med, at det her det er en rummelig bil, der er på papiret økonomisk, så er det den største løgnhals, der findes på danske veje lige nu. Lav julemanden egentlig ESG-rapport? Det kommer han til. Nå. Rudolf, du er pensioneret. Du prutter for mig. Men jeg tænker, jeg kører en tur med dig i den der. Ja. Jeg skal til det der. Ja, så du lige det. Total ninja move. Ja. Whoopty. Er du klar? Total klar. Ja, julemanden, han skal have en gammel sæk med i kagen. Nej. Julemanden skal ud med gaver. Ja, og det er den 24. Det smager koldt, så jeg tager lige for ret på ham. That is nice. Det er godt nok en dejlig kagen, det her. Det er virkelig. Prøv at, altså, jeg gad godt have den her under juletræet. Det er bare et stort juletræ, jeg skal have plads ind i stuen. Forholdsvis stort juletræ. Men Thomas, er det ikke som om, der mangler noget? Jo. Det er jul. Det gør vi skal ud med gaver. Ja, det er mangler der ikke et eller andet? Jo, det gør du. Pling! Så Thomas. Ej. Hvad? Nu fik vi pyntet op til jul. Det gjorde vi bare. Med julekæde, og der er små sukkerstokker, og der er småkage, og der er det hele. Vi skal simpelthen ud og se, hvor meget strøm vi kan bole af på ingen tid. Request flyby, Rudolf. Det er et vanvittigt trælskæg, det her. Helt vildt. Der er ikke noget, han kunne arbejde den dag om morgen, fordi det er da røvirriterende. Til gengæld, når vi skal lave strammeret senere, så bliver vi ved med at pille hvide hår ud af det der. Mm. Ja, ja. Du har så meget nu, ja. Eller så bliver det brun skæg. Ja, altså lever på stejt. Puha! Stop. Ej, jeg hader bare jul, det giver brun skæg. Det er da godt, det er 24. december, for så er folk, jeg tænkte, de er da fuldstændig loko at køre rundt to julemænd i en X5'er. Ja, men nu kører vi jo med strøm, Henrik. Kører vi rent? Går den med strøm? Rent strøm. Nå, ja. Ho. Ja, men det er jo godt. Og nu når man som julemand skal til at aflægge ESG-rapport. Ja, ja. Det skal alle større virksomheder. Det er alligevel noget, en butik har lært ham julemanden, ikke? For at arbejde i det her måde. Skulle vi prøve med vaniljekrans? Jeg har virkelig ikke lyst til det der. Ej, ja. Det er faktisk noget helt vildt med, at vi skal lige have kranske skæg her. Ja, måske lidt spottet. Nej, det kan jeg altså virkelig ikke anbefale. Det er rundt utroligt julemanden, han er blevet så tyk, ikke? Jeg krummer i skæget nu. Ja. Ej, hvor er det klamt, det skæg. Ho. Vi har faktisk kørt X5 før her på Lindholm TV. Ja. Og det var en stor, dejlig diesel med 400 heste. 400 heste og en masse turbolader, og de slulle og slå isbjørn ihjel, sådan en på række. Ja. Ja. det går den her jo ikke. Nej. Babycellerne, de strutter af sundhed op på Grønland. Ho. Den kører på ren strøm. Den har jo en kilometer liter en rækkevidde, eller hvad man, altså forbrug på 30 km på literen. Ja. Det tror jeg så, det er den største løgn nogensinde, der er blevet lavet. 100%. Ja. 29 gram CO2 per kilometer. Ja, det er lige så meget løgn. Jeg kan afsløre, med den kane, jeg kommer frem med, så kommer vi til at få et fornuftigt gennemsnit, inden dagen den er om. Det er virkelig spændt på. Det er virkelig, virkelig spændt. Ho. Nu skal vi heller ikke lige pille bilen mere ned end det her. Ja, det er en sindssygt dejlig bil. Ja. Som i virkelig. Liste pris, 1 million. Plus udstyr. Udstyr med, 1,5 million. Ja, 1,5 million er for ny, to år gammel. Ja, og nu koster den lige godt under 1 million. Ja. Og de har ikke pillet udstyret ud af den. Det sidder stadigvæk. Den er godt nok tanket. Hallo. Jeg har slukket den til motoren igen. Den har en fed overgang fra el. Men det er jo smart nok for julemanden lige at kan gå i stealth mode. Ej.
så er der ikke nogen artige børn, der lurer, at nu er han altså på vej. Ja, vi skal lige nu. Vi skal trykke, du skal i sådan en sport mode. Jo. Ja. Sport. Sport. Du siger til. Jamen, jeg vil egentlig godt. Der kom den. Brændstofmotor. Ja. Mm. Nu er den jo så helt kold. Ja. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, go. Nu skal lige i gang. 80. 5,45. Den officielle til 100, det er altså 5,6. Ja, men det er meget lidt tøvende til at starte på. Det er godt nok tøvende, men det lyder da godt nok dejligt. Det lyder dejligt. Sådan lyder julemandens kane altså ikke normalt. Den prøver heller ikke lyde sådan, kan jeg godt afsløre. Udånd skal have vist have et eller andet galt i halsen for at lyde sådan. Ja. Nå, vi er klar igen. 3, 2, 1, go! Ja. Blev bedre. 80. Ja, det var så 5,4 igen. Så det er 5,4. I bread. En lille julestok. Ellers skal der have noget af det slik, julemanden har med til dig. Skal vi lige til at sige noget af den stok der? Ja. Jeg siger ikke noget. Det er altså godt nok fint, vi har pyntet op. Det er, at vores, jeg synes jo måske, det er lidt skam, at vi ikke lige har par nissepiger med ude og køre, men altså, ja, det er jo... Til dem, ja. Pakkerne dejlig også. Kan. Ja, og pakker masser af pakker, der er plads til. Og hvis vi mangler plads, så kan vi jo have noget på trækket. Der må trække 2700 kilo. Altså, jeg er ikke til sådan en stor kasse af en bil. Mm. Den her, den kører ikke som en stor bil. Ej, det går den er sgu let, og altså, kan det godt veje. Den vejer 410 kilo i sig selv. Ja. Jeg tror, den største fejl den her, det er, at hvis jeg fik sådan en, så ville jeg køre på den benzinmotor der hele tiden. Ja. Men der blev også holdt forholdsvis mange af dem, kan man sige, der i 20, mest 21. Så kommer jeg, og er jo 3 år gammel nu. Ja, firmabil til beskatning under 800.000. Ja, vi begynder at levere dem som firmabil, og den har bare alting med luft og med sædeventilation. Der er og massage derovre ved dig, ja. Massage. Massage. Electric mode. Oh. Det der med, at man skal sidde og pille ved alle de der modes der, det er sådan en ting, jeg ikke... Men kan det ikke bare være så, at du vælger hybrid mode? Ja. Så kører den vel automatisk. Ja. Så er der faktisk en lille detalje med sådan en her. Mm. Det er smart. Ja. Lad være med at styre. Det skal du bare lade være med. Prøv at styre udenom den der eksempelvis. Bare en af jer, enten bilen eller dig. Bare lige gå udenom den. Det er til at sige, det var. Mm. Sådan en her, hvis du sætter bilens navigation, og du kører hjemmefra på strøm, så kan den faktisk via navigationen se, hvor skal den køre på benzinmotor, hvor skal den køre. Så når den kører, hvis den kører ind i en by eksempelvis, så hopper den over. Nej, hvis du kører fra Viborg til Aarhus, så vil den køre på benzinmotor ned på landevejen, og så vil den have strøm, når du kommer til Aarhus. Ja, det er sgu smart. Det synes jeg, det mangler. Ja. I mange andre. Ja. Den strammer noget op i styretøjet, når man lige sætter den. Spot. Ja, spot! Nej, hvor er den fed. Ja, det er en god nok. Den kører faktisk utrolig godt til sådan en stor færge. Hoppa! Ja. Prøv lige at høre. Ja. Og den moser faktisk meget godt afsted til det, sådan en stor klods. Ja. 394 heste. Ja. Kombineret. Ja, den er selvfølgelig ikke helt gratis, sådan en her, det må man jo sige. Men altså, når julemanden nu skal hele verden rundt på en dag, det skal han jo gøre med stil. Ved du godt, hvad det her er for en bil, jævnfør BMW? Nej. Det er jo ikke, altså jeg vil jo kalde det en SUV. Ja, det er nok ikke. BMW, det er alt for den her. BMW, de kalder det en statement SUV. Et statement SUV? Statement SUV. Du gør et miljømæssigt statement samtidig. Det tænker jeg. Altså jeg tænker, du sørger for, at den globale opvarmning, den får lidt skub med på vejen. Jamen, det er jo nok forfærdelige plader. Der er sgu da ikke et mærke, der ikke laver en hybrid SUV. Okay, jeg ved godt, BMW, det er da ikke de, der er gode til. Det er da ikke mere sådan. Altså, det er de der. Det er da nok nærmest nogen af dem, der er bedst til. Altså, man kan bare sige, hvis vi nu sammenligner med en XC90 T8 hybrid, som jo også har 400 heste. Ja. Altså, sådan en her kører jo bare lysår bedre. Jeg ved godt, hvis du ligger og pendler, og du ikke kan køre ret mange kilometer på strøm, så vil jeg... Hold kæft, den bruger meget benzin. Tror ikke, du skal prøve at have sådan en sukkerkring rundt bag? Ja, det synes jeg, du skal lige. Det er nu, jeg har bagt jo. Nå ja. Jeg har det virkelig. Min mor og jeg, du ved, Karen Wolf. Jeg bruger det uden skæg. Ja. Hvad sker der, hvis jeg aktiverer hybrid mode nu så? Ingen. Så kører den stadigvæk på strøm. Ja. Ja, tak. Det der brændstofforbrug, er det kilometer literen eller liter per 100? Det er så liter per 100. Ah, okay. Det springer op og ned. Den var på 4,7 før, nu er den så på 23,8. Ja. Jeg siger ikke, at Heinrich nede ved BMW i München, han... Han udtænkte det her dagen efter oktoberfest. Das ist aber geil. Der har han siddet og sunget. Sikkesakker, sikkesakker, hey, hey, hey. Sikkesakker, sikkesakker, hey, hey, hey. Ansvar, drej, sofa.
Og hjertelig velkommen til Aarhus Tiltag. Ja, Aarhus Tiltag i Vildbrok. Det kan godt fornemme. Prøv, jeg gad egentlig godt, der lå sådan en her under kanen til mig. Ja, eller under kanen simpelthen. Under juletræet til mig. Ja. Primært, hvis der får lidt tankkort med. Men det der, den kører fed. Er jeg nødt til at sige, jeg vil vurdere det som et amatør benzinforbrug, det der. Altså jeg vil sige, at hvis vi snakker papirværdier, så er det helt klart bedst for julemandens ESG-rapport, han kører X5. Ja, det tror jeg. Altså jeg er jo på 29 gram CO2 per kilometer. Ja, det er du i hvert fald. 29 gram per kilometer, ja. Skal vi gange det med 10 på dig? Ja, jeg tror der faktisk ikke, jeg kan køre 100 meter på det. Okay. Ja, ja. Nu skal julemanden afsted på strøm. Ja. Nå, så slår den over på benzin. Ho, ho, ho! Prøv lige at høre. Ja. Ja, den lyder jo ikke anstrengt. Den lyder jo ikke træls. Den lyder jo faktisk meget fed. Det kunne godt være noget for mig, det her. Er det sådan lidt safridue over mig, når jeg... Når jeg lige tog julemandskostymen af, så vil jeg sige, så er du tæt på at være der. Den holder sgu egentlig en elektrisk rækkevidde. Okay, hva'? Jamen, det er godt. Den måler, hvor mange kilometer vi har kørt. Så lyver den så lidt igen jo. For den siger, vi har kørt 23,1 km på strøm alene. Og den har brugt strøm til 19, så den er jo sådan set meget god. Det er løgn i de hals. Ja, ja. Jamen, det er da en løgnhalsbil. Prøv at høre, sådan en her, ikke? Den koster 470 kroner halvårlig grøn afgift, fordi den kører 30 km på liter. Den kører da aldrig nogensinde 30 km på liter. Ah, det bliver nok... Så skal du da stå på en autotransport, og så skal du da i hvert fald, du skal da i hvert fald have en marginal anderledes kørestil, end den, du ligger på dagen. Jo. Henrik. Ah, okay. Jamen, du ved, det er satte nede ved julemandens kagen. Hvor skal pakkerne være henne? Jamen, der behøver ikke være så mange. Den kører så hurtigt, han kører to gange. Jeg kan godt se den der med CO2'en, vi lige har snakket om. Er ikke fed? Okay. 660 heste. Og manuel gear. Manuel gear, 7-trins. Så kommer jeg bare lige med noget nu. Skal vi ud og køre den her? Ja, det skal vi da. Du ved godt, inde ved kongehuset, gør dronningen og kronprinsen, de flyver alle sammen. Ah, nej, men det gør vi. Det bliver skide godt, Thomas. Ja. 660 heste fra 0 til 100 på 3,2. Godt en 300 på toppen. Jamen, vi skal afsted da. Måske ses vi. Jeg holder lige ved småkagerne her. Ja. Ellers så får du da dem herinde fuldstændig. Fuldstændig. Jeg tror, det er en god idé at holde ved dem, ja. Kom der stadig, Thomas! Ja, det skal jeg love for. Helt fuldstændig sidelæns. For satan. Og siger du 650 heste? 660. Til gengæld vejer den jo ikke noget i bagenden. Det er jo 7. generation af Corvette. Det er jo den sidste med frontmotor. Ja. Så det gør jo så, at den er lidt næsetung og ikke ret meget vægt i halen. Og så Michelin Pilot Sport Cup 2. Ja. På sådan en kold dag her, så er der ikke noget, der står fast. Nej. Og så har den jo ref matching. Det er så fedt. Så kan jeg godt se, at julemanden han godt vil have sit job tilbage igen. Den står godt fast. Ja. Det er lidt spændende, om der egentlig kommer en video ud af det her med sidelæns og vindstøj. Men det er jo fedt nok, at de har fået lavet en bil, hvor al vægten er foran. Ja. Og så har de sat sådan en lille spoiler på bagefter. Den døjer noget med at få effekten i jorden, så meget kan jeg da sige. Ja, hvad har vi af temperatur? 4 grader? 3 grader? Ja. Er du sindssyg? Jeg er spændt på, hvor mange af de der julehjerter, vi er med hjem igen. Nej, det er en handel, det her. Der er altså ikke meget rucola og salat over det her. Jeg kan godt deklarere med det samme, du vinder. Jeg har det helt fint med. Specielt hvis vi også kommer hjem igen. Man kan beskylde for mig, at stå godt fast, når det er lidt halvfedtet og våd. Det er ikke en af dem. Skal du have en smak af? Nej, jeg har tabt smak af. Det er ved at være rystet nu. Så er jeg ved at få en guirlande i hovedet heromme bag i. Ja. Men den dejlige, friske luft og gylde herude, den er jo dejlig lige for egentlig snakken. Jeg tror faktisk, jeg har en chance for at vinde det her. Ja, det kan overhovedet ikke få effekt i jorden. Jeg tror ikke, du kan komme afsted.
skal lige se, hvor meget grip der er, eller hvor lidt. Det er jo ingenting for helvede. Nå, lad os lige prøve. Jamen, jeg tror, jeg er klar. 3, 2, 1, go! Yep. Ja, 6,5. Jamen, det kan jeg overhovedet ikke. Det der med, man kan høre den der brunte lyd, det er jo fordi, den går i... Så ikke 5, man er 2 sekunder hurtigere. Ja, okay. Vi prøver lige igen. Ja. 3, 2, 1, go! Yep. 6,7. Det er da, når den begynder at skyde sådan i udstående, det er, når den går i anden til spin. Ja. Når den lukker af. Men det gør den jo altså i fjerde gear ved godt og vel danske motorvejshastighed. Hvor gammel er den her, den er? Den er fra 15. Den er fra 15, ja. Og den er noget specielt, den her. Corvette C7 kommer jo i 14. Ja. Og i 15 og i 16, der er kommer C7'eren i den her Z06 udgave. Ja. Med 660 heste. Ja. Og der kan den fås med manuel 7-trins gearkasse. Ja. Eller en 8-trins automatik. Og den her, den er så med 7-trins. 7-trins. Og det er jo sådan rigtig ligesom en amerikansk film, du ved, hvor de bliver ved med at skifte gear. Den her kan du blive ved med at skifte, og det er egentlig fuldstændig vanvittigt, fordi du kunne, den har så meget moment, du kunne bare have haft høj og lav. Ja. Så er det også gjort. Ja. Har og skildpadde. Ja. 660 hest fra 0 til 100 på 3,2, i hvert fald i teorien. Hvis man kan få vejgreb. Ja. Den begyndte alligevel at blinke i motorlampen før, dengang den har kørt meget i anden til spænd. Det holdt den så med igen nu, og tænkte, den galning, der er bag rattet nu her, ham skal vi lige prøve. Jamen, den skal jo køre sådan her. Om du giver, jeg giver jo slet ikke gas. Altså fordi den kan ikke. Den kan meget mere, det kan jeg godt. Problemet med sådan en her, det er, at ESP og sådan noget, det er ikke mere sofistikeret, end at, at når den først slipper, så slipper den altså. Så det er jo egentlig, når vi snakker CO2 før, så er vi jo på 400 gram per kilometer med sådan en her. Ja, vi gør det. Ja, ja. Jeg tror egentlig godt, man kan køre økonomaskinen. Det er da fuldstændig ligegyldigt. Den viser simpelthen, hvor mange liter benzin den har brugt. Okay, de sidste 80 km, nu har vi ikke kørt så langt. Nej. Der har den jo kun brugt 29,2 liter per uge. Hold kæft, jeg fryser herovre. Ja, ja. Ja, ja. Nå, man kunne måske med fordel at sætte tag på. Og med den hastighed her, så er han nødt til at kaste pakken ud af den skorstenen. Men jeg tror jo faktisk, at du godt kan køre fornuftigt i sådan en her, hvis du vil. Altså, du kan jo lige så godt køre fornuftigt, fordi du kan jo ikke... Jamen, du kan jo ikke bruge det hele til noget overhovedet. Ej, Den slår dig en anelse med halen, gør han ikke det? Den her, den skal booster for 18 år her at køre i. Det er en rigtig god begynderbil, ja. Den er nem at overhale i. Du lærer i hvert fald at køre bil. Det er lidt voldt. Men, og i dag koster sådan en bil 700.000 uden afgift. Ja. Og det er jo, jamen altså, uanset hvad andet du skal have med tilsvarende præstationer, koster det jo mindst det dobbelte. Ja, mindst det dobbelte, både at købe og holde kørende. Ja, ja, fordi altså, det er jo en amerikanerbil, er jo relativt enkel at holde i gang også. Ja, det er jo simpel mekanik, men det regner nu. Altså en Porsche GT3 på de dæk her, den står ikke ret godt fast, når det er kold og våd. Nej. Men det er da lysere bedre end den her. Men det er egentlig jo imponerende, at så stor en bil, den kan være så lille her. Jeg kan ikke være her. Nej, den er ultra lille, men det er jo fordi, man har fyldt det hele op med motor. Men det her, det er jo en rigtig Corvette. Front motor og baghjulstræk. Yes. Ja, ja. Altså den nye, der er blevet med centermotor, er jo i min optik ikke sådan en helt rigtig Corvette. Nej, den kører sikkert bedre, og der er mange, mange ting i den, som er fantastisk. Men jeg synes også, den skal have motoren foran, og det skal være en ordentlig stor kværn. Ja, ja, det skal den. Så slap vi helt hjem, men det var da godt nok på et hængende hår. Jeg vil godt nok sige, at jeg trængte også til en nærdøds oplevelse. Ja. Det fik jeg da så 8 gange på vejen. Jeg vil nok sige, at jeg er ikke sikker på andet, at det er julemandens kane battle. Der er du altså vundet. Jeg tror, det er sikre valg. Ja, altså, på mange forskellige måder. På mange planer. Den holder derovre. Ja. Hvor kæft, den til, er fed. Til gengæld, så er det her, når vi nu skal ud til sommer. Ja. Så er det her bare fedt. Når julemanden skal ud med gaver til sommer, ja. Så er det godt. Det er det. Så bliver det en Corvette. Pissegod idé. For det er en virkelig, virkelig fed bil. Det er godt nok også noget en håndfuld med manuel gear. Det er fuldstændig sindssygt. Ja. Det er fuldstændig sindssygt. For Henrik, det er juleaften. Vi skal hjem til familien lidt. Det skal vi nemlig. Jeg har faktisk en gave til dig. Jeg har faktisk også en til dig. Har du det? Ja. Nå. Skal... Det...
Okay, nå. Nå. Skal vi pakke op? Det kan vi godt gøre. Nej. Nej, jeg har fået en hvid gris. Jeg har fået en marcipangris. Skal vi være hinanden små marcipangris? Den er godt nok tyk, den her. Nå, glædelig jul, Marker. Ja, glædelig jul. Og rigtig glædelig jul til jer derude. Og tusind tak, fordi I så med. Også den 24. december. Også den 24. december. Og præcis nu, den 31. Så kommer vi igen. Med vores nytårsspecial. Så tusind tak, fordi I så med. Og rigtig glædelig jul til jer og jeres familie. Vi ses. Vi ses.